Det er med kødbyen i København, som vi står midt i lige nu. Fuldstændig som det er med cocktailpølsen uden skind. Den her dåse har jeg rejst med i en 12-13 år. Og det har jeg, fordi det er sådan et godt billede på noget, der både samler os alle sammen. Altså det er jo mad, vi skal spise. Og noget, der skiller os meget ad. Det her produkt er der nogle mennesker, der virkelig godt kan lide. Og det er der mange af. Og så er det også et produkt, nogle mennesker aldrig nogensinde kunne forestille sig at sætte tænderne i. Sådan er det også med kødbyen. Der er nogle mennesker, der elsker at komme her. Det er råt, det er smart, det er moderne. Og så er der nogen, der tænker, hvorfor har de ikke sat det i stand? Hvorfor har de ikke malet det færdigt? Det er jo ikke noget problem i vores sociale sammenhæng. Vi omgås helst folk, der ligner os selv. Folk, der bor ligesom vi gør, stemmer ligesom vi gør og spiser ligesom vi gør. Men når vi tager den tendens med ind på en arbejdsplads og sætter direktionsholdet, bestyrelsesholdet, medarbejderholdet efter nogen, der tænker som vi gør, stemmer som vi gør, lever som vi gør, så mister vi dels en masse kompetencer, men vi får også en tendens til at tage en beslutning om, hvad der er rigtigt og hvad der er normalt, ud fra et måske lidt for snævert grundlag. Kierkegaard, han sagde det. Hvis du vil flytte nogen eller hjælpe nogen, så skal du lige stille dig over ved siden af der, hvor de står, sådan at du kan se det, de kan se.